Den danske drøm er en drøm om rigdom og rimelighed. En drøm om velstand, der kommer alle til gode. En drøm om at sætte sig store mål og nå dem sammen med andre. Et luftkastel eller et nyt visionært politisk projekt. Meningerne om statsministerens såkaldte danske drøm med 10 konkrete målsætninger for Danmark i 2020 er mildest talt delte. Er målsætningerne banaliteter eller klare politiske prioriteringer? Eller er politikerne, når det kommer til stykket, slet ikke klar til de reformer, der skal til, før vi kan nå målene? Vi har sat denne deadline af til politisk debat. Velkommen.